Hej, vi skal prøve at se på, hvordan man kan vurdere hældningen på en regression og lave et konfidensinterval. Og så skal vi se på, hvordan man vurderer, om enten residualer, eller man kan også bruge andre data, er normalt fordelte. Så jeg har lavet et regneark med nogle datapunkter. Jeres vil ikke se helt ens ud, fordi der er noget tilfældighed i, så vi får alle sammen forskellige datapunkter. Det vil sige, at vi får forskellige resultater. Det er okay, men prøv os selv at følge med. Så jeg kopierer mine data. Jeg starter med at lave den her analyse i GeoGebra, så laver jeg den i Word bagefter. Og nu går jeg ind, og jeg bruger GeoGebra Classic nummer 5. Og der går jeg ind i mit regneark og kopierer mine data ind. Og så laver jeg min regressionsanalyse. Det har I prøvet før. Hvis I ikke kan huske det, så må gå hjem og øve jer. Jeg laver en lineær regression. I kan godt se, at mine data ser lidt pushy ud. Nå, hvis jeg så skal, det der er ved det, det er, at hvis min hældning faktisk lige så godt kunne være 0, som nu den 0,0959, så kan jeg faktisk ikke sige noget om, hvorvidt mine data har en sammenhæng eller ej. Så det skal jeg tjekke. Jeg skal tjekke, om min hældning er, kan I huske, vi snakkede om signifikans, da vi havde om binomialfordelingen. Vi skal tjekke, om den er signifikant forskellig fra 0. Og det har vi et værktøj til. I skal lige være opmærksom på det her værktøj, som ligger i den her GeoGebra-fil, der hedder konfidensinterval for hældning fra regression, at den hvis nok kun virker på GeoGebra 5. Så tjek lige, hvis I bruger GeoGebra 6, om I kan bruge den, og så kan det godt være, at I skal downloade GeoGebra 5 alligevel. Så vi går ind i det her værktøj. Der kan I se, nu er den meget, meget lille. Jeg laver lige fonten lidt større, så vi kan se den lidt bedre. I kan se, at vi skal indtaste nogle ting i de her 3 felter heroppe. Vi skal indtaste antallet af punkter, så jeg går ind og kigger, hvor mange punkter har jeg. Jeg har fra 1 til 100, det er jo så 100 punkter. Så jeg går ind og taster, at jeg har 100 punkter. Så skal jeg taste min regressionshældningskoefficient. Den er så 0,09059. Ja. Og så skal jeg bruge min R i anden værdi, den her forklaringsgrad. Og den kan jeg så finde, hvis jeg går ind på min regression, går op her, hvor der står vis statistik, trykker jeg på den, så kan jeg finde min R i anden, min forklaringsgrad, og den er 0,6602. Og så trykker jeg enter, og så får jeg en masse viden her. Det jeg skal bruge, som vi kan bruge lige nu, der skal jeg bruge min nedergrænse og min øvre grænse. Det er et konfidensinterval. Det går fra 0,082 til 0,109 og så videre. Hvis det her konfidensinterval indeholder både negative og positive tal, det vil sige, det går over 0, så kan jeg ikke være sikker på, om jeg rent faktisk har en sammenhæng, eller om den er positiv eller negativ, og det er det, jeg skal kunne sige. Jeg skal også kunne sige, at med 95% sikkerhed, fordi det er et 95% konfidensinterval, så ligger min hældning mellem 0,08 og 0,1097. Det er det, jeg skal kunne bruge den her til. Godt så. Det andet, jeg skal, er altså kunne vurdere, om mine residualer er normalt fordelte. Så for at kunne det, så skal jeg udregne mine residualer. Så jeg skal have en regressionsfunktion for at kunne det. Så det, jeg kopierer lige til tegneblokken og viser mit algebra-vindue, så jeg har min regressionsfunktion her. Og der skal den hedder gx, så jeg skal sige, for at finde mit resultat, så er det den y-værdi, jeg har målt, den står i celle B1. Og så skal jeg trække min modelværdi fra, det vil sige, at jeg skal sige minus min regressionsfunktion, altså g, af den x-værdi, der hører til, og den står i celle A1. Så indholdet af celle B1,
minus G af indholdet, altså regressionen af indholdet af celle A1. Og så trækker jeg nedad, så man vælger den her lille blå firkant i siden og trækker nedad. Så får jeg alle mine residuater udregnet. Sådan. Og dem kan jeg så lave enkeltvariabel analyse på. Trykker enkeltvariabel analyse. Analyser. Og så får jeg automatisk et histogram, men det jeg skal bruge, det er det der hedder et kvartilplot, så det vælger jeg her. Og så får jeg et plot her. Hvis mine data er normalt fordelt, og det her det gælder uanset den her del med enkeltvariabel analyse og kvartilplot, gælder uanset om I bruger residuater eller andre data, så skal de her punkter ligge nogenlunde på den rette linje. Hvis de har et tydeligt afvigelse, for eksempel at alle dem i enderne går ud af på den ene eller den anden måde, eller at der bliver sådan en bue eller lignende, så er de ikke normalt fordelte, så siger vi, nej, det er de ikke. De skal også helst her, når det er residuater, skal de helst have en middelværdi på 0, eller tæt på 0. Hvis det nu er data, så kan man altså aflæse her middelværdien og spredningen. Hvis det er noget, man har fået at vide af en stikprøve, så skal man bruge den spredning, der er hernede, altså den, der står S. Godt så. Så det er ikke ukura. Hvis man vil lave det i WordMat, så går man ind og kopierer sine data igen, og indsætter dem i et Word-dokument. Så bliver de indsat i en tabel. Man vælger sin tabel. Man trykker i WordMat, trykker man Excel-regression. Og så skal Excel lige arbejde og regne, og hej hvor det går. Så man sidder lige og venter på, at den er færdig med at regne. Og så kommer der en Excel-ark, der hedder Graphs 1. Det hedder den i hvert fald på min. Det kan godt være, den hedder Grafer 1 på jeres. Det ved jeg ikke. Her, I se, så står der regression. Den kan man trykke på. Vi vil gerne have en lineær. Og så finder vi en lineær regression. Her. Så kan jeg gå ud her i siden. Og jeg kan se, her er min delta A. Det er bredden på mit konfidensinterval for A. Så det vil sige, at for at finde den øvre grænse, skal jeg tage det her tal og trække den fra min A-værdi her. Og den nedre grænse skal jeg trække den fra, og den øvre grænse skal jeg lægge den til. Og så kan vi se, om det indeholder noget, og hvor stort det konfidensinterval er, ligesom vi gjorde før. Igen, hvis konfidensintervallet indeholder 0, så kan vi faktisk ikke rigtig sige noget om sammenhængen. Og det er det, vi skal vide. Så kan jeg få WordMat til at udregne mine resultater ved at trykke resultattabel. Sådan der. Og så kommer jeg herover, og dem kan jeg så kopiere til et statistikark. Det tager også lige lidt tid. Den kommer over her i det der ark, der hedder statistik 1. Men det tager altså lige lidt tid for WordMat at arbejde. Så der skal vi lige vente. Det er også det ark, man kan bruge til alt muligt andet statistik i WordMat. Så er nu alle resultaterne blevet kopieret over i WordMat, så skriver man kopier til øvrige ark, trykker på den. Og så venter man lige, mens den arbejder igen. Det er den færdig med. Så går man over i en normal plot. Og der kan I se, der står der endda, punkterne skal ligge på en ret linje, eller tæt på. Så vi kigger, ligger de på en ret linje, vi tager et screenshot og siger, de ligger næsten på en ret linje, så vi tror på, at de er normalt fordelte. Herover kan man se middelværdi og spredning. Og hernede, hvis det er en stikprøve, så vi bruger den her stikprøve, middelværdi og spredning for eksempel. I kan se, der står 2e minus 16. Det betyder 2 gange 10 i minus 16. Og det er næsten 0. Så det er det samme, som vi fik før. Så det er den måde, man gør det på. Prøv en gang selv.